igennem den såkaldte tilbagetrækningsreform. Og nu skal Lars og Lars så i gang med at forhandle den her reform hjem med de øvrige partier i Folketinget. Og det kan blive op ad bakke, fordi partierne er meget uenige, så spørgsmålet er, kan det lykkes? Godmorgen og velkommen, Kåre Thomsen. Du er forhandlingsrådgiver og har blandt andre rådgivet politikere i forhandlingsteknikker. Inden vi taler videre om, hvordan man reelt set griber sådan en politisk forhandling an, så lad os lige se et klip fra pressemødet i går. Flere år i arbejde, det er den nødvendige politik. Det er sund økonomi. Det er sund fornuft. Og det er sådan set også sand solidaritet med det fællesskab, som vi alle må yde til efter evne. Ja, og så vil Lars Løkke altså have afskaffet efterlønnen. Han er så ikke alene, men der er i hvert fald ikke så mange, der bakker op, som gør, at han har flertal. Hvordan i alverden rent taktisk skal han gribe det her an ved forhandlingsbordet? Ja, han har jo en svær opgave, det er der ingen tvivl om. Der er jo ligesom to ting, en politiker skal kunne. Den ene er at overbevise, og det er en strategi for kommunikation. Og den anden er at forhandle. Og det er to vidt forskellige sider af hans person, eller af sin person, han skal bruge. Jeg vil sige her, der er problemet jo nok at overbevise folk om, vi overhovedet skal tale om det her. Det er det, der for øjeblikket ikke går så godt. I det øjeblik, han forhandler, så skal han bruge en anden strategi, fordi der sidder man bag lukkede døre, håber jeg da, som politiker. Og der gælder det faktisk om at samarbejde, finde ud af, hvad gør vi med denne her situation? Hvordan redder den blå blok for eksempel skinnet på næsen rent imagemæssigt i befolkningen, samtidig med, at de indgår kompromiser, hvor de er uenige. Men hvordan skal han agere, når han sidder der for enden af forhandlingsbordet? Altså, hvordan skal han være som person? Ved for enden af forhandlingsbordet, der skal han nok være en neddæmpet udgave af den statsminister, vi kender. Der skal han være ligesom en bilforhandler, eller en, der forhandler olieaftaler, eller medicinalkontrakter. En, der altså kan lytte til modparten mere, end han selv taler. Og hvordan skal man så overordnet se, det er så Lars Løkke i den her forbindelse, men altså som politisk forhandler, hvad er det, man skal kunne? Jamen der skal man kunne aflægge sig det, man ellers gør i offentligheden. Altså i offentligheden er det at være politiker, det er at brænde igennem. Det er at vise sine egne følelser, de skal helst være ægte, ellers så dur de ikke. Og man skal kunne sige en hel masse, som folk tror på. Og så skal man jo kunne finde den, vil jeg sige, meget vigtige balance mellem at vise lederskab. Og det, som vores politiske ledere jo også kan, og som vi har jo beundret hos Barack Obama, virkelig få folk til at tro på, at jeg er den, der fører an. Og så samtidig være ydmyg nok, eller respektfuld nok til, at man også viser ligeværdighed, inkluderer dem, man taler til. Det vil sige, det er opgaven i den politiske kommunikation. Når du så kommer ind ved forhandlingsbordet, så er der noget mere gråmeleret. Du sammenligner det faktisk lidt med en hestehandel, hvordan det? Ja, det gør jeg på den måde, at også i politik er det ligesom i alle andre steder, hvor man forhandler, der er det jo et kompromis. Det er ikke ja eller nej til efterlønnen. Det handler faktisk om at lade være med at argumentere. Det er jo typisk for, altså man kan sige, det er en typisk fejl, forhandlere begår, når jeg ser dem, at de sætter sig til at argumentere ved forhandlingsbordet. Det er det aller værste, man kan gøre. Hvad skal man så gøre? Ja, man skal spørge, hvordan kan vi opnå et kompromis? Det vil sige, man spørger til modpartens interesser, man fremviser sine egne interesser alt den stund, de kan tåle at blive set, og så i det felt af interesser, der fremsætter man nogle forslag, og så kravler man ind mod et eller andet kompromis. Og en, der i hvert fald skal være med til at kravle ind mod det kompromis, det er jo Pia Kjærsgaard. Lad os lige prøve at høre, hvad hun sagde i går. Den største knast er, at regeringen ønsker at afskaffe efterlønnen, og det ønsker Dansk Folkeparti ikke. Regeringen ved jo udmærket, at den kan ikke få flertal for det, som den fremlægger, for de har ikke flertal selv, og der er jo også et forlig. Altså Pia Kjærsgaard, hun vil nærmest ikke engang forhandle, siger hun. Altså, hvordan i alverden kommer den her forhandling mellem de to til at foregå? Altså det her, der ser vi jo et eksempel på den politiker, der skal overbevise sig her. Hun er jo også i offentligheden og vældig god til det. Og det er jo spørgsmålet ja-nej, kan vi tydeligt høre. Der bruger man argumenter, der viser man følelser, og man viser en kant. Men hvad så, når hun kommer ind til bordet med Lars Løkke? Hun har jo sagt nærmest, at hun ikke vil forhandle. Det er udelukket. Altså hvis hun reelt går ind og forhandler, så bliver det nok et lidt andet ansigt, man ser. Fordi der kunne jeg da forestille mig, at det fornuftige vil være, at de sætter sig ned sammen og siger til hinanden, hvad gør vi? Hvordan redder vi regeringsmagten? Hvordan kan vi sammen gøre et eller andet, der fungerer? Og der er altså ikke det skrigeri på. Der er ikke den der masser af følelser, der bliver vist og sådan noget. Det er fornuft, der driver det, og sådan er forhandlingen. Og nu har Pia Kjærsgaard og Lars Løkke jo også en eller anden form for fornuftsægteskab, men det er der jo en anden, som Lars Løkke ikke nødvendigvis har indgået med, nemlig Helle Thorning. Lad os høre, hvad hun sagde i går. Der vil være en kæmpe gruppe af mennesker, som har knoklet hårdt på arbejdsmarkedet, som ikke kommer i nærheden af førtidspension, men som bliver bedt om at være rigtig mange år på arbejdsmarkedet. Og det er så den gruppe, som regeringen har besluttet, skal betale for deres fejlagtige økonomiske politik.
Altså selvom Pia Kjærsgaard og Helle Thorning jo i virkeligheden mener det samme på det her område, så har de jo dybt forskellige eller vidt forskellige interesser. Pia Kjærsgaard, hun går efter at beholde regeringsmagten sammen med Venstre, hvor Helle Thorning, hun går efter det modsatte. Ja. Hvordan får Helle Thorning mest ud af de her forhandlinger? Jamen for hende vil jeg sige, dilemmaet ser ud som om det er mindre end det, som Dansk Folkeparti har. Fordi hun kan være tro mod sine idealer på de idealer, hun viser offentligt på en anden måde i forhandlingerne, fordi udgangspunktet jo svarer bedre til, hvad hun vil opnå. Så der tror jeg, at den opgave er lettere. Men der gælder det samme, at vi ser her en politiker, der agiterer, som argumenterer med offentligheden, og det er stadigvæk et andet ansigt, forhåbentlig, end det, der kommer frem ved et forhandlingsbord. Men tror du, men bliver der reelt set en forhandling her, eller har Helle Thorning en interesse i, at forhandlingerne går så dårligt som overhovedet muligt? Ja, det vil jeg da gætte på, at hun har en interesse i, fordi det betyder jo et valg. Så sandsynligvis, ikke? Så det vil jeg da tro, at hvis man nu forestiller sig, at oppositionen forhandler alt for meget, så giver den jo køb på det, den fortæller offentligheden, den gerne vil. Og så har det et problem med sin troværdighed. Det er jo det aller værste, man kan få. Ikke? Og her til sidst skal vi bare lige omkring sådan mediedelen af det her, fordi politikere er jo meget glade for kameraerne. Tror du også, de ville være glade, hvis der var kamera i forhandlingslokalerne? Nej, jeg tror ikke, det ville være særlig glade for at blive set. For bortset fra i forhandlingslokalerne er det heller ikke sikkert, at man ser hele sandheden. Jeg tror, mange aftalerne indgås ved middagsbordet, i korridorer og andre steder uden for lokalerne. Og her til allersidst, politiske kommentatorer er jo enige om, at de her forhandlinger fører ikke til noget som helst. De bryder nærmest sammen på dag 1 som ekspert i forhandlinger. Tror du, det samme vil ske? Det ved jeg ikke, om jeg tror, men hvis det sker, så er det muligvis aftalespil. Og hvordan det så kommer til at gå, det finder vi altså ud af, når forhandlingerne de starter i marts. Tak for besøget.